der var sådan en plads på sort stolpe. Undtagen var sådan en hjørne. Den var men han var egentlig på arbejde. Okay. Ja. Så jeg troede, at det var... så kom vi ind fra. Kan du sige, hvis der så tropper en op i bare, hvad har du talt? Kan du ikke lige tjekke det? Så skal du sende til mig, og så skal jeg sende det. Regner jeg med. Fordi hvis du kunne have gjort klar i morgen, så kan jeg tage dem med. Klart, så det er prøvet, jeg var påkrævet for at få det samme. Ja. Ja, det er tænkt på mange medaljer. Det er ordentligt tænkt. Godt. Det er så også din den der. Ja, det er det. Skal vi se den ikke, Jørgen? Ja, det er så også. Lande bagved og flyve igen foran. Nej, de kommer ind her. Ja, det er godt. Ja, der skal du ikke se herfra. Nej. Det er det. Ja, det gælder Nattetimer. Det er også det. Nattetimer, ja. En fodboldkamp. Og nattetimer, ja. Ja, så har vi cockpittet øverst her, hvor der bagved har lavet briefing til piloterne, så de har en idé om deres næste opgave. De sidder der og venter. Så ned under cockpittet, det gode legendariske. Godt. Ja, det kræver præcisionsflyvning. Ja, det har nok helt nok fejl efter. Ja, tak for det. Men jeg har lige fået nogle af de nye figurer på. For eksempel ham her, han var der ikke i oktober, da jeg byggede det. Han kom. Tak. Det er fint også. det er sjovt. Brinkling blev lige topfrontet. Det er relativt nyt element. Jeg kan ikke huske, hvornår vi begyndte at gøre det, men det er nok en af de mest brugte elementer. Det er blevet meget fedt. Det vil sige, at der er 2 på hver. Ja, helt 2. Det fylder en knop. Ja. Ja, der er en 2, en 2. Bitte små ting. Har du fundet det? Det har jeg jo. Og så har du den oprindelige, den her så har den det kun siger det for ja. Nå. Det er lille rødhud, man kender. Det giver jo lidt igen. Det er ude på de her... Ja, videouddeling der. Gør det ikke? Nå, så du er inspireret. Ja. Så du er ikke klar over, hvad jeg er med om 3? I stedet for bare at gøre en... Ja, det er helt for herligt. Nej, det er helt nej. Det er ikke sådan, det Jeg garanterer ikke, det ser 100% sådan ud, for jeg ved det jo ikke. Jeg kan ikke se, hvad der er inde i.
Det er helt vildt. Det kan blive fedt. Og så... Okay, hvad skal de lave? Optioner, ikke? Bare inden for og den kan jeg også godt i den måde. Ja, den er fin. Nå, vi kan jo ikke have. Ja, Herning 100% Jeg vil også gerne sige tillykke til dig, men jeg synes, det er et fantastisk godt byggeri. Og i det hele taget er det imponerende endnu en gang at se, hvad vores voksenfan kan lave her. Jeg er rigtig glad for at have lejlighed til at være her i dag, og med til også at uddele første pris her til dig. Men tak skal I have alle sammen for alt det, I gør. Laver af fantastiske Lego-konstruktioner. Det er altid en fornøjelse at komme ud og høre jer fortælle om det, I laver, og at se det, I har lavet siden sidste gang. Så tak skal I have, og så tillykke til Herning også ved 100-års jubilæet. Man får det her flow af træernes rækningsting ind. Fornemmelsen af, og det hænger kameraet ned på træerne. Det er lidt som, meget mørkt. Kan man trappe op på